Hej, det er Alex. Velkommen til Sky Exchange 2 Lite. Det er en ny modpack, jeg har fundet inde på Twitch Launcheren. Jeg har prøvet lidt efter en ny modpack, jeg havde lyst til at spille, og den her den ser interessant ud. Jeg har spillet den lidt. Så lad os lige prøve at kreere en ny verden sammen her. En LP-verden. Så går vi lige herind og står cheats til, fordi det er nogle gange nødvendigt, når man laver Let's Plays. Så det burde ikke tage så lang tid. Boop. Okay. Vi starter her. Det er sådan en skyblock-agtig, verden-type. Og den måde, vi kommer videre på, det er, at vi har kun én blok her. Der er ikke engang træ på den. Der er én blok, og der er ikke noget nedenunder den. Det, man skal gøre, det er, at man skal hoppe, og så skal man slå på den her blok, imens man hopper. Og så miner du den. Og den her ene blok i verden er speciel, fordi at når den bliver minet, så kommer den tilbage. Og nu fik vi så en ekstra jordblok her. Se, jeg har den i hånden. Og det skal vi så bare gøre et stykke tid. Der er nogle... det er en meget speciel modpack, den her. Den bruger det, der hedder Equivalent Exchange, til at du får alle de items, der er i spillet. Og ligesom de andre Skyblock-verdener, så skal du bygge ud og udvide osv. osv. Men først og fremmest, så skal vi lige, have mulighed for... Sådan, nu har vi fire. Det vi så kan gøre med de her fire døde, det er, at vi kan crafte den her Philosopher's Stone. Og det er en meget vigtig item i den her modpack her. Den kan jeg så trykke på C, når jeg har den i hånden, og så får vi et crafting table her. Og her kan vi gøre alle mulige forskellige ting. Og når vi har den i hånden, så fungerer den som skovl, og så betyder det faktisk, at det her det går lidt hurtigere. Så, men jeg kommer til at gøre det her et stykke tid, vi skal udvide øen lidt. Så skal jeg ikke lige lave et lille klip her, hvor jeg gør det her et stykke tid og kommer tilbage, når jeg har skaffet lidt jord. Fordi meget af det ryger i void, som I kan se. Nu har jeg fået udvidet min ø her lidt. Jeg har bare stået og hoppet og samlet lidt jord. Og det er godt at udvide den, fordi I kan se, nogle gange så vil, jorden det vil falde her ved siden af, som jeg så faldt det i void før. Så hvis du udvider platformen, så vil du fange mere af det, jord, som du miner på den der måde. Og det er vigtigt at huske, hvad for en blok der er, fordi det er kun den der blok, du kan gøre det på. Hvis jeg gør det på den her også, så er jeg ret sikker på, at det ikke virker. Jeg tror bare, at den forsvinder. Ja, se, den forsvandt bare. Du kan kun gøre det på den her i midten. Og du skal hoppe imens, fordi den forsvinder et øjeblik. Og så falder du ned i void, hvis ikke du er i gang med at hoppe. Okay, hvis man så ikke ved, hvad man skal gøre, og det gjorde jeg ikke, da jeg gik i gang med det her. Så trykker du på E, og så herop. Der er en guide. Så trykker du på den, og så ender du på den her side, og så tager du den nederste her. De andre her, de er ikke færdige nu. Der står bare work in progress og så videre. Men den her nede, der er en side her med informationer, og det er nok til at komme i gang. Så der står jump and break on the same time to get dirt. Det er det, vi har gjort. Og så udvide platformen. Craft for dirt to get a philosopher's stone. Most of the recipes are changed, so you can get them with the philosopher's stone. Transmute 32 dirt into 32 sand and craft them into 8 sandstone. And when you craft them with philosopher's stone, in the 3x3 crafting you get an acacia sapling. Okay? Så vi skal have 32 sand, så det ser ud som om jeg skal stå og gøre det her et stykke tid. Men det man så gør, det er at jeg trykker på den her, trykker på C, og så tror jeg nok, at vi kan... Vi skal putte den der op i hjørnet, og så tror jeg, vi skal gøre et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvordan det er. Så hvis vi prøver at sige sapling. Det var den der acacia sapling. Så der skal vi have 8 sandstone. Og for at få sandstone, så skal vi have world transmutation. Det var ikke den. Hvordan er det, vi får sand? Og det får vi ud fra dirt. Så hvis jeg placerer... vi skal ikke miste den der. Sådan. Så hvis jeg placerer en dirt her et eller andet sted, og jeg højreklikker på den... med min Philosopher's Stone, så kan vi lave den til forskellige ting. For eksempel lave den om til græs og sand. Og hvis jeg holder shift ned og højreklikker på den, så får vi sten, og så kan vi skifte mellem typer af sten, og så shift igen, så går den tilbage til det her. Så jeg tror lige, at jeg lader den der være, og så vil jeg se, om jeg kan skaffe noget mere jord, fordi så kan vi lave det her om til græs i stedet for. Det er lidt kønnere. Så jeg er tilbage, når jeg har 32 jord. Jeg har ikke noget mad her i starten, så jeg sulter faktisk. Jeg ved faktisk ikke, om jeg dør nu. Jeg spiller på normal, så jeg burde ikke dø. Nu har vi 32. Lad os se options. Jeg spiller på normal, så jeg burde ikke dø. Så jeg har et halvt liv tilbage, som I kan se hernede i bunden. Men nu skulle vi lave... Hvad var det, der stod? transmute 32 dirt into 32 sand. Okay, så vi skal stille dem her. Sådan her.
Og så er det vigtigt, at man ikke kommer til at bruge den på en af de her. Fordi hvis jeg gør det på den der, så bliver den til sand, og så falder den jo bare ned, fordi der ikke er noget nedenunder. Så det er rigtig vigtigt, at du har en blok nedenunder, når du gør det her. Og så tror jeg nok, jeg kan vein mine, og jo, too hungry, okay. Men ellers er der vein miner installeret, og du skal, den fungerer på den måde, at du skal bruge det rigtige tool, når du vein miner. Så hvis du skal vein mine et træ, så skal du bruge en økse, og så videre, og så videre, som I kender det. Oh, nej, vi skal lige transmute det først. Okay, sådan. Så skal vi bruge den her. Og den her Philosopher Stone, den fungerer også som en skovl, men den er ikke særlig hurtig. Jeg vil tro, den svarer til en træskovl eller sådan noget. Og jeg får sulten til at vein mine lige nu. Så. Men vi skal lige have lavet alt det her om, og som I kan se, så har... Så har græsset fået lov til at sprede sig her, så det er rigtig godt. Jeg laver lige det her om til sand, og så er jeg tilbage. Sådan, så har vi 32 sand, hvad sagde bogen, vi skulle gøre. Så skal vi lave dem til 8 sandstone. Boop. Og så tager vi den her i hånden og trykker på C. Og så putter vi den her herop sammen med 8 sandstone. Sådan, og så får vi en acacia sapling. Den kan vi så plante her et eller andet sted. Der er twerking med. Den er ikke særlig effektiv. Den er ikke så effektiv som twerking, jeg er vant til. Men hvis du sprinter, hvilket jeg ikke kan gøre lige nu, fordi jeg er sulten, så virker det bedre. Man skal faktisk stå helt oven i den. Jeg tror kun, den virker på den blok, du står på. Jeg kan stå her og twerke lidt. Og så døde jeg, fordi jeg spawnede ind i den der væg. Hvor er min... What? Jeg ved ikke, hvor mit liv blev af, hvis man kan sige det sådan. Men nu kan jeg i hvert fald få noget træ her. Og så skal det godt være, at jeg skal lave en ny Philosopher's Stone, det ved jeg ikke. Men mit liv burde egentlig være her et eller andet sted. Kan jeg vane mine med den her? Det kan jeg ikke. Okay. Men vi kan tage det her træ her, og så kan vi lave en kiste, og vi kan begynde at gøre nogle forskellige ting. Forhåbentlig så får vi en ny sapling her, fordi jeg har ikke lyst til at lave... Okay, godt. Vi fik saplings. Glimrende. Og... Okay, min grav, den er deroppe. Kan jeg få... Der var min fælde også for stående. Glimrende. Godt. Så kan vi... vi kan lige lave noget af det her om. Så vi laver en crafting table. Og I kan se, inventory her ser lidt anderledes ud. Men det betyder ikke så meget. Lad os bare lige putte den ned herover. Sådan. Og så kan vi lige lave... vi laver nogle pinde. Og så laver vi noget... Så laver vi min økse. Fordi så kan vi vainmine træerne, når de vokser. Og det kommer til at gøre en kæmpe forskel. Så nu kan jeg vainmine den her, fordi jeg ikke er sulten længere. Sådan. Og så er der ellers bare, som I kender det, begynde at få nogle træer til at vokse og fælde dem. Så det vil jeg lige gøre lidt, indtil vi har noget træ, og så kan vi fortsætte sammen. Jeg har udvidet platformen lidt her, og så har lige hoppet for noget mere... for at få noget mere jord her, fordi så vil jeg lave det om til... Wow, det er rigtigt. Ups. Man skal ikke shift højre klik, når du transmuter. Du skal bare højre klik. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der, men det er sket for mig et par gange før, hvor jeg shift højre klikker, mens jeg gør det her, og så forsvinder de her ting. Det hele på en gang. Jeg ved ikke præcis, hvad der gør, hvad der sker, når det sker, men som I kan se, så er det... Det er lidt et problem, men det sker kun, hvis det er på jord. Så det kan godt være, at jeg lige skal lave en platform. Jeg tror lige, at jeg ser, om jeg kan komme tilbage til, hvor jeg var lige før. Det jeg ville gøre, det var, at jeg ville... se, hvis jeg shift-højreklikker på den der nu, fordi der ikke er mere end en, så sker der ikke noget. Men jeg vil lave sådan en her. Og så vil jeg lave 8 cobblestone, og så vil jeg lave en furnace, så jeg rent faktisk kan komme i gang med at lave nogle fakler, fordi jeg kan ikke lide at lave videoer, når det er mørkt. Jeg kunne snyde mig til, at det blev dag, men det er også lidt fusk, synes jeg. Så jeg fortsætter lige lidt her, og tilbage lige om lidt, så er det sikkert også blevet en dag. Så er vi ved at... Så er vi ved at være tilbage, hvor vi var før. Lad os lige få det der væk. Og så kan vi lige transmute de sidste to, og der var også en der. Og så gør jeg det bare en af gangen. Shift højre klik på den, så bliver den lavet til cobblestone. Og vi skal bare lige bruge 8 af dem. Så shift højre klik på den der, og mine den. Sådan, joink. Og så kan vi gå ind i vores almindelige crafting table her. Og så lave en furnace. Okay,
og i den kan vi så bare smide noget sådan, så kan vi få noget charcoal, og så kan vi så kan vi begynde at få nogle fakler. Det er rigtig godt. Det næste vi skal gøre, det er, at vi vil gerne have andre saplings end de her, fordi det er ikke en særlig godt træ, det her akacia her. Det er heller ikke særlig kønt. Det du så gør, det er, at du kan højreklik på på blokket. Jeg kan også gøre det på selve træet, hvor jeg så kan lave det om. Se, nu er det der for eksempel dark oak. Det står heroppe i hjørnet. Oak woods, spruce wood, birch woods, jungle woods. Så der er de seks forskellige. Men du kan også gøre det på bladene. Så nu er det her oak leaf. Så hvis jeg siger dark oak leaf, så tager vi bare oak. Dark oak. Så vi gør det lige to gange på dem alle sammen. Okay. Der, på den der. En, to, en, to. I håber om at få en almindelig sapling. Sådan. Og så kan vi prøve at fælde træet. Boop. Og det er jo ikke det samme træ, så den tog ikke det hele på en gang. Lad os håbe, vi får nogle andre saplings. Kan vi fælde det derinde? Sådan. Fik vi en anden sapling? Det gjorde vi ikke. Nå, så må vi prøve igen. Lad os se, hvordan går det herover. Det går glimrende. Vi har fået... Vi har simpelthen fået charcoal, hvilket er glimrende. Så kan vi nemlig få nogle fakler sat ned. Og så vil jeg... I kan faktisk se nu, hvor jeg sprinter her, når jeg sprinter rundt, så får vi de her partikler, fordi jeg er i gang med at sprinte. Jeg løber ikke bare, jeg holder sprint nede. Jeg tror ikke, jeg kan højreklikke på den der. Nej, vi skal have saplingen ved, at... Ved at lave bladene om, og så få dem til at droppe en af de andre saplings. Så jeg vil lige se, om vi kan få... det kan være, vi kan gøre med den her. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Så laver vi lige nogle af bladene om. Sådan. Se om det er nok til at få en sapling. Kom nu, fæld træet. Sådan. Fik vi en almindelig sapling? Ikke endnu. Okay. Men jeg vil fortsætte med det her. Det kan være, at jeg dør af sult igen. Vi fik en der. Glemmerne. Så vi har en almindelig oak sapling her. Så kan vi lige tage dem her væk for nu. Jeg kan bedre lide oak træer. De er nemmere at have med at gøre. Så kan vi lige få den der til at vokse op. Glemmerne. Så skal vi lige ind til stammen, så vi kan vainmine den der. Bum. Fordi så skulle vi også gerne kunne begynde at få nogle æbler snart. Det ville være rigtig godt. Og nu får vi nogle flere af de her saplings. Så jeg vil lige fortsætte med det her et stykke tid. Jeg tror også lige, vi kan lave en... der, vi kan bare bruge dem her. Whoop. Så får vi akacia-kister her. Det er okay. Dem stiller vi bare her. Og så smider vi alle de her ting her ind i for nu. Man kan desværre ikke holde shift nede og så bare trække rundt. Det kan man i nogle modpacks, men det kan vi ikke i den her. Så jeg vil fortsætte med det her lidt. Skaffe nogle flere materialer, og så er vi tilbage lige om lidt, når vi skal videre til den næste trin og begynde på det spil rigtig godt på. Men jeg gør det her lidt. Så er vi kommet lidt længere. Jeg har fået nogle æbler fra alle de her træer her. Det er super. De vokser nu. Det er godt. Lad os se, det næste vi skal gøre, det er, vi skal lave obsidian nu. Man står, after you plant different, craft two logs with the philosopher's stone to get obsidian. Okay? Så vi tager den her i hånden, trykker på C, og så gør vi sådan her, og så gør vi sådan her. Og så får vi obsidian, og dem skal vi bruge 4 af i første omgang. Så skal vi også bruge 4 kogt sten, så vi laver lige dem her om. Sådan, og højreklikker. Det er så ligegyldigt, om de er smoothstone på det her tidspunkt, fordi når jeg miner dem, så bliver det alligevel til cobblestone. Men det vi kan gøre... Som I nok kan huske, der vi kan smide dem herinde i. Boop, boop. Og så kan vi koge dem. Og imens de koger, så kan vi lige fælde nogle af de her træer, så vi får nogle flere æbler, for det vil være rart. Det er sådan set det, vi skal leve af her i starten, indtil vi får de første dyr og sådan noget. Vi skal også lave en platform, hvor monster kan spawne, og vi skal lave en platform, hvor fredelige monster, altså heste, køer, får og grise, de kan spawne. Det er meget vigtigt at få fat i de her ting her fra starten af. Vi skal nemlig lave det her transmutation table, og for at lave det, der skal vi bruge 4 obsidian, skal vi bruge vores philosopher stone, og så 4 kogt sten. Så lad os se, om de er ved at være færdige.
Vi kan ikke putte det der ind endnu, fordi den, vi har ikke tænkt os med den her pakke her. Det tror jeg i hvert fald ikke. Tænk, nå, der er ikke nogen tænkers, okay. Trans table. Det er den der, vi skal lave. Okay, så lad os klikke på den her, og så shift-klik, og så putter den det hele derinde i. Og så har vi simpelthen vores transmutation table her, og det er den vigtigste blok i hele spillet, den her. Den putter vi her på, og den kommer så til at ligge her nok det meste af spillets tid. Den her, det er alfa og omega, den her modpack her. Det vi gør herinde, det er, at vi laver ting om til energi, EMC herinde. Så hvis jeg putter et eller andet ind i her, for eksempel en oak log, så har den lært den nu. Og hvis jeg putter den ind i, så kan I se, så står der learned. Ja, hvis du shift-klikker den ind i, du er ikke nok bare at klikke den ind i, du skal shift-klikke den ind i. Så kan I se, at vi har fået EMC 32, fordi en af de her oak logs, hvis vi peger på den, så kan I se, den har en EMC-værdi af 32. Det står med gul og hvidt der i midten. Og de forskellige ting her, de har nogle forskellige værdier. Så hvis jeg for eksempel smider en sapling ind, så lærer den saplingen, og så får vi EMC-værdien. Så jeg kan smide alle mine ting ind. Jeg kan smide min økse herind, og min pinde, og min hakke, og min fakler. Og hvad vi ellers har af ting, kan vi smide ind i den her, så får vi EMC-værdi. Vi kan så også tage det ud igen. Og det er en til en. Så du mister ingenting ved at putte tingene ind og tage dem ud igen, medmindre de er slidte selvfølgelig. Men hvis så for eksempel jeg skal bruge flere fakler nu, så kan jeg bare gå herhen og tage en stak. Og det betyder, at du skal kun craft ting én gang i det her spil. Så husk, at det her bruger det. Og så kan du, og så kan du bare putte tingene herind i. Nu fik vi et æble, så hvis vi smider æblet ind i, så står der learned. Og nu kan jeg så tage alle de æbler ud, jeg vil. Nu er der ikke nok. Jeg havde ikke nok penge til at tage det æble ud. Så jeg kan bare putte nogle af de andre ting ind i. Nu har vi flere, så kan jeg bare tage flere æbler ud her. Du kan også bare putte dem ind i igen. Og så bare tage dem ud, når vi er sultne. Så på den her måde kan vi skaffe de her EMC, de her penge, hvis man kan kalde dem det. Og lave dem om til andre items. Og det er super vigtigt. Så jeg vil lige køre videre her, indtil det bliver dag igen. Og så skal vi videre til næste trin. Men nu har vi fået vores EMC-bord og vores transmutation table. Og det er super vigtigt. Det jeg tror, jeg vil gøre, det er, at næste gang en af de her, de vokser op, så vil jeg se, om jeg ikke kan få spruce. I stedet for, så vi kan få de høje spruce træer. Og det gør jeg som sagt bare ved at klikke på bladene med den her Philosopher's Stone her. Jeg kan ikke gøre det på dem her. Men jeg vil fortsætte lidt, og er tilbage lige om lidt. Nu har jeg lavet alle de nederste blade om til spruce. Lad os så prøve at se, om vi får en spruce sapling ud af det. Det gjorde vi ikke. Okay, og som I kan se, når jeg sprinter rundt her, så bonemiler jeg det hele selv. Jeg løber bare rundt her. Når jeg bliver sulten, wow, så bruger jeg bare... så tager jeg bare et æble ind i mit transmutation-ting derinde. Sådan, vi laver de her om. En gang, så bliver det til spruce. Vi skal bare have én spruce-sapling, det er nok. Fordi så kan vi duplicate den alt det, vi vil. Okay, lad os se, om det er nok. For en spruce-sapling. Pretty please. Der fik vi en. Glimrende. Vi fik faktisk to. Så kan vi smide træer derind, og dem der, og så kan vi smide spruce saplings ind, så lærer den dem. Så kan jeg tage fire af dem ud nu. Sådan. Så kan vi lige fjerne alle dem her. Vi skal også lige have det her træ væk. Sådan. Og væk med dig. Og alle de her saplings, de skal væk. Dem skal vi ikke bruge mere. Sådan. Samle dem op, og så kan vi nemlig plante et 2x2 af de her spruce, som I nok kender. Og så skal vi bare lige have det til at vokse. Det ville være godt, hvis vi havde noget bone meal, men det får vi snart. Og så får vi et kæmpestort spruce træ. Jeg tror ikke, at den her den er god nok, så lad os putte den ind i og tage en ny ud. Vi kan godt lave en ud af sten, men lad os prøve at se, hvad der sker her. Boop. Den tog ikke det hele. Det havde jeg heller ikke regnet med. Men de her, de giver rigtig meget, så når jeg smider dem ind i her, boop, så lærte den spruce træ, og så fik vi masser af EMC. Så kan jeg lige tage det ud igen, og så stack mig selv op, og så hente det der ned. Det vil jeg lige gøre. Og så vil jeg lave en stenhakke, fordi den kan holde til det. Den kan fælde hele træ. Og så kan man bare lave en ny, når det er væk. Sådan, lad os se, om vi kan få det her ned. Ikke med dig. Så får vi masser af saplings. Og så ser vi, om vi overlever det her. Det gjorde vi ikke. Eller det gjorde vi, men øksen gik i stykker. Sådan. Og se, vi får masser af træ. Det her det er meget bedre, end at bruge de andre der. Og det gør ikke noget, du kommer til at putte dem alle sammen ind i her, fordi du kan bare tage flere ud. Når den først har lært tingene en gang, så husker den det for altid. Så nu har vi det der, og så tager vi bare 4 spruce saplings mere ud, og så fortsætter vi bare på den her måde.
Og så vil jeg lige lave en cobblestone økse, fordi så kan jeg fælde et helt træ ad gangen. Og på den her måde kan vi få en masse EMC-værdi. Så jeg vil lige hoppe for jord, og så lave det om til cobblestone, og så videre og så videre, og lave en økse. Så vi ses lige om lidt. Der er fået noget her, der er rigtig vigtigt, og det er, at vi kan også lære den. Alting, der har en EMC-værdi, kan vi lære det her bord her. Så hvis vi smider jord ind nu, og cobblestone ind, så har den lært det. Og så kan jeg bare tage alt det ud af det, jeg vil. Så nu skal jeg aldrig mere hoppe for at få jord, eller smadre de her ting for at få cobblestone. Jeg skal også lige bruge nogle sticks. Og så kan vi sådan set bare lære den alle de ting, vi gerne vil bruge. Vi skal bruge en af dem der. En økse vil være rart. Det kunne være godt, hvis man lavede en skovl. Og en stenhakke. Sådan. Og så kan jeg smide bare resten her ind i. Bup, bup. Den her kan vi faktisk også lære den, så jeg kan bare smide den her ind og tage den ud igen, og så ved den, hvordan vi laver den. Så skulle vi miste den her en anden gang, så gør det ikke noget. Så smider vi alle de her ting ind i, og så tager vi bare den ud, vi skal bruge. Og se, vi begynder at få flere og flere af det her EMC. Nu er det både nat og regn, og det er det værste tidspunkt at optage YouTube-video på, så det vil jeg stoppe med, indtil en af de her to ting er stoppet, og så kommer jeg tilbage. Så kan vi komme videre til det næste trin. Jeg tror nemlig snart, vi skal til nether. Endelig. Okay. Mens det har regnet, har jeg fældet nogle flere træer, og jeg har lavet en platform herude. Den brune planke her, den er 24 blokke væk, så herude kan monster spawne, hvis der er mørkt nok. Så det vi så kan gøre, det er, jeg har også lavet sådan en stone wand her. Den er nem at lave, det er bare to pinder og en cobblestone. Så nu skal vi lige lave et sted, hvor monster de kan spawne. Så hvis vi lige laver over her, og så vi går den her vej. Og så kan vi gå, vi kan ikke gå opad her, okay. Så vi går lige, laver bare en simpel mob farm her, hvor de spawner ind i mørket, og så kan vi smadre dem. Vi skal kun have en af hver mob drop, som sagt. Så når vi har fået skelet slået ihjel, så får vi bones, så kan vi bare duplikere dem, og zombie flash, og så videre, og så videre. Så man skal kun have en af hver mob, og man kan rent faktisk bruge den her, den der Philosopher's Stone, vi har, den kan man bruge til at lave om fra et monster til et andet. Så hvis der spawner et skelet, og du skal bruge en zombie, så kan du skyde den på en speciel måde, og så bliver monster lavet om. Så vi kan også få hekse og sådan noget på den måde. Så nu har vi plads til, at monsteren de kan spawne derinde. Sådan, der er tre højt her. Så lukker vi lige herop. Sådan. Og så mangler vi lige, at det kan godt være, at vi skal have den her en halv blok ned eller op. Fordi vi kan også få, de der endermænd til spawn herinde. Så når vi gør sådan her, se, så bliver der mørkt derinde. Og nu kan monsteren så spawn derinde. Så kan vi så lige gøre, så vi kan træde ned her. Og fjerne dem her og lave dem til half slab. Så kan vi gå ned og hen til den der platform og stå og slå på deres ben. Så hvis vi gør sådan her, den der skulle ikke være der. Bup, bup, bup. Og så lige fjerner den der igen. Så kan vi gå herhen, og så kan vi stå her og slå på deres ben. Så nu skal jeg lige lave et svær. Det gør vi lige herhen, så det har vi jo lært den. Smid lige den der ind. Vi kan se, at den her den har kun en EMC-værdi på 1 nu. Den har en EMC-værdi på 11, når du tager den ud. Men fordi den er slidt, så har den mindre EMC-værdi. Og den her har kun 5, fordi jeg har brugt den. Så vi kan lige smide det der ind, så lærer den, at vi kan lave træ på den der måde. Og herinde kan du bladre. Det her det er alle de ting, du har. Du kan bladre. Der kommer til at være hundredvis af sider. Men du kan også bare søge herop, og så finder den de ting, som du skal bruge. Så vi skal have sådan et der, så skal vi have et sword. Der har vi ikke lært den at lave et sword? What? Det har jeg åbenbart ikke. Nå, jamen det må vi da lige lære den. To cobblestone og en pind. Det er vist sådan, man laver et svær. Sådan. Okay, og så smider vi det derind i, og så er den lært, og så kan vi bare tage det ud herindfra, når vi skal bruge det. Sådan. Er der spawnet noget herhenne? Lad os prøve at gå hen og kigge. Ikke endnu. Så jeg vil arbejde videre, og så kan vi se, om vi kan få noget til at spawne her inden længe. Imens vi venter på, at der er noget, der spawner herhenne, så vil jeg lige vise jer. Jeg har lige kogt en cobblestone. Og så har jeg lært den her, jeg smed bare den der smoothstone ind i her. Nu har jeg lavet stone bricks, så kan jeg smide dem ind i, og så kan jeg tage dem ud. Og så slipper du for at skal lave tingene hele tiden. Jeg elsker det her system her.
Så vi skal lige, vi skal nemlig snart til Nether, fordi vi skal ind og hente vores første metal herinde. Så vi laver lige, vi skal lige et stykke væk, fordi jeg gider ikke høre på den der Nether-portal hele tiden. Vi skal ikke bruge den ret meget. Så hvis vi nu bare gør sådan her, så vi stiller et par frakler her. Sådan, så skal vi lige have den der væk. Kan du lige gå væk, ven? Så, shoo. Og væk. Sådan. Og så skal vi huske at replant. Det her, det er min største indkomst af EMC for tiden. Det er de her træer her, der vokser. Så smider vi det bare derind. Så skulle vi nemlig lave... vi skulle tage noget træ ud. Så vi tager bare det, der er ligegyldigt. Og så sammen med den her, se. Så var det noget med, at vi kunne lave obsidian. Ja, så hvis vi nu laver... jeg ved ikke hvor meget. Hvad er det her værd? Det er 64 værd. Og hvad er dem her 32 værd? Okay, så det er sådan set ligegyldigt. Vi kan lige lære den her obsidian. Sådan, så har den lært at lave obsidian. Så skal vi lave en portal herhen. Det kan godt være, at vi skal lave den her lidt bredere herude. Så lad os lige gøre det. Den her mindste building wand her, den kan kun bygge 5 bred ad gangen. Så hvis vi lige tager, det er ikke en hakke. Det var faktisk en økse, der er gået i stykker. Så tager lige en hakke i stedet for. Jeg elsker, man bare kan gå hen og hente de der ting. Så vi laver lige en portal her. Sådan. Bop, bop, bop. Som I kender det. 1, 2, 3, 4. Herover. 1, 2, 3. Bup, bup, bup. Sådan. Det er ligegyldigt, hvor stor den er. Vi kører i version 1.10.2 af Minecraft. Så der er ikke alt det nyeste med. Men meget af det er. Godt. Vi har ikke noget flint endnu i den her modpack her, så det skal vi, vi kan ikke bare tænde for den, sådan som den er nu. Så det vi bliver nødt til at gøre, det er et trick. Vi skal nemlig lave lava. Så hvis jeg lige placerer en obsidian der, og jeg så tager min philosopher stone og højreklikker på den, boop, så bliver den lavet om til lava. Så skal vi have noget træ. Der er noget her, vi skal lige have en økse. Der. Og så kan vi tage det her træ. Joink. Og så kan vi lave det her om. Så kan vi nemlig sætte noget træ her. Og så det her lave her, det vil jeg gerne sætte ild i det her træ, som I nok kender. Det kommer til at tage et stykke tid, men når der går ild i det, så hvis ilden den kommer til at være på den her side af blokken, altså der eller der, så vil ilden være inde i portalens ramme, hvis man kan sige det sådan. Og det vil gøre, at portalen bliver tændt. Men vi har ikke noget flint, så vi bliver nødt til at gøre det på den her måde. Så vi venter bare på, at der går ild i noget af det her. Det kan godt tage lang tid. Nogle gange så tager det 2 minutter, nogle gange så tager det 2 timer. Men det er den måde, vi kan gøre det på. Så vi skal bare så håbe på, at der går ild i de her planker på et tidspunkt. Kom nu, planker. Vi skal have det til at gå ild i de her ting her. Hvis du lukker det helt ind, så er der ikke noget luft, og der skal luft til, for at der kan komme ild. Det er godt, at vi skal fjerne den der i virkeligheden. Havde jeg ikke? Jo, jeg har en økse derovre. Sådan. Kan du så være sød og sætte ild i ting? Pretty please. Okay, vi kan... skal have en... jeg skulle ikke smide den væk. Nå, det er ligegyldigt. Ja, den har ikke ret høj værdi. Så, det var der. Der var lavet noget træ. Det var forkert. Jeg ved faktisk ikke, om man kan slette de ting der herindefra. Det er også ligegyldigt. Okay, fik vi nogle nye saplings? Sådan. Husk at... plante igen. Og der er ikke gået ild i noget som helst endnu. Kom nu. Har jeg noget mad? Jeg har ikke noget mad. Æbler er dyre, faktisk. Hvis jeg kigger herinde, så koster de 128 stykket. Og en af de her er 32, så jeg skal have 4 planker for at få et æble. Lad os prøve ned og se, om der er spawnet nogle monster hernede. Ikke et eneste. Det var da underligt. De burde kan spawne, fordi det her, det er en, hvis du kan stille en fakkel på en blok, så kan der spawne en monster på den. Så de burde kunne spawne dernede, og det er 24 blokke væk. Så jeg ved ikke lige, hvorfor det ikke sker endnu. Og der brænder ikke noget her. Nå, jeg vender lige tilbage. Lad lige de her ting køre lidt. Vi kan også, nu kommer der regn igen, det er fantastisk. Vi kan lige gøre det samme herovre i den anden side for dobbelt chancerne. Sådan. Og så ser vi kan få... se om vi kan finde noget af det her til at gå ild i. Der er ikke rigtig andre måder at gøre det på. Så jeg er tilbage lige om lidt. Det skete så hurtigt, jeg nåede ikke at optage det. Den blok, der var her, se, I kan faktisk se det nu.
Der gik ild i den her, og det var nok til, at portalen tændtes. Så det var rigtigt nok. Nu kan vi komme til Nether, så skal vi bare lige have slukket. Nu skal vi ikke bruge mere af det her ild her. Så nu har vi fået tændt portalen. Og så på et tidspunkt, så kan vi komme til at lave flint. Men nu kan vi i hvert fald, nu fik vi lavet portalen. Det vi så skal gøre, det er, at vi skal ind og have fat i en zombie pigman herinde. Vi kan godt lige gå ind og kigge. Lad os lige prøve at tage og lave lige dem her om. Sådan. Og så tager vi en ny af de der pinde. Den der. Så kan vi lige smide noget af det der ind i, vi ikke skal bruge. Sådan, væk med dig, væk med dig, dig. Godt, så har vi nogle af de her. Så kan vi lige prøve at gå ind og kigge herinde i Nether. Den er temmelig uinteressant, vil jeg godt sige. Som I kan se her. Der er intet herinde. Jeg har spillet den her pack lidt på stream også. Og der prøvede jeg at flyve rundt i creative mode for at se, om jeg kunne finde en... et fortress herinde, for at se, om de overhovedet spawner, altså et nether fortress, hvor vi kan slagte wither skeletons og sådan noget. Og det er ikke herinde. Så vi kan ikke få wither skeletons ved at flyve rundt og finde et fortress og blazes og sådan noget. Så alle de der ting, dem må vi simpelthen skaffe på en anden måde. Men jeg vil bare lige vise jer, at nether er helt tomt. Jeg vil bare lige gå ind og lave en platform herinde, fordi vi skal nemlig herind og have fat i nogle zombie pigmen. Men det må simpelthen blive næste gang, fordi afsnittet her er allerede ved at være temmelig langt. Så må I lige skrive i kommentarerne, om I synes, om I kunne tænke jer at se mere af det her. Jeg har i hvert fald tænkt mig at spille videre. Jeg er kommet rimelig langt i den verden, jeg har streamet med. Wow, nu skal vi ikke falde ned her. Sådan. Okay, men som I kan se, der er ingenting herinde. Det er helt tomt. Men vi skal alligevel herind og lave en lille farm, så vi kan få fat i nogle zombie pigmen. Fordi det skal vi nemlig bruge for at kunne komme videre. Og jeg vil lave et sidste tjek herhenne. Jeg kan ikke forstå, at der ikke er spawnet noget herhenne. Det burde da gøre. Hov! Hvad er du? En witch? Aha! Her tror jeg nok, at jeg kan... Hvis jeg tager den her i hånden... Kan jeg så ikke... X? Se. Okay, jeg har ikke... Jeg skal have noget kul. Lad os lige se, om vi har noget kul. Fordi så kan jeg lige vise jer, hvad man gør. Har vi noget kul? Har vi lært den her? Vi har ikke lært den at lave kul. Det var da dumt. Okay, så skal vi bruge noget wood. Sådan, smid det derind i. Fordi når du skal skyde med den her Philosopher's Stone, hvis vi går ind i Options Controls og går ned til Philosopher's Stone, den er her, Project A, så kan du skyde Fire Projectile med knappen X. Okay, så det var det, jeg forsøgte at gøre derhen, men jeg havde ikke noget ammunition, og som ammunition så bruger den simpelthen kul, så nu kan vi lige tage noget af det ud. Og så burde jeg kunne skyde nu ved at trykke på X, hvis jeg lægger charcoal hernede, og jeg trykker på X. Se, så skyder den. Wihii. Godt. Og på den måde kan vi så lave om. Hvis vi lige åbner den her, så I kan se derind. Og så kan jeg prøve at trykke på X. Så bliver det til en edderkop. Og ham der... Oh, wow. 3. Vi skal have strings. Det ville være godt, hvis vi kunne få string. Excellent. Og vi får også penge. Og det kan vi komme til senere. Men vi kan simpelthen skyde, så hvis jeg vil have... det var ikke det, jeg ville træde. Det var X. Så har vi en witch der, som I kan se. Og et skelet. Og det er vigtigt, fordi det skal vi bruge, for vi kan få knogler. Giv mig lige en knogle. Pretty please. Ja, tak. Okay. Så lad os lukke den der igen. Og så kan vi putte de her items ind i vores transmutation table her. Bop, bop. Sådan. Og så kan vi tage alt det string ud, vi vil. Så nu kan jeg lave en seng. Woohoo! Og jeg kan putte... hvad blev der en knoglen? Droppede han ikke en knogle? Eller har jeg puttet den ind i? Det kan være, jeg har puttet den ind i. Lad os lige se. Og den er der. Så kan vi tage den her ud. Så kan vi lave det om til bone meal. Og så kan vi putte bone meal ind i her. Og det samme kan vi gøre med det her. Kan vi lave om til uld. Så kan vi putte uld ind i, og så ved den det fremover. Så det er simpelthen super duper. Så fik vi gang i nogle af vores ting. Jeg vil stoppe for i dag. Mange tak, fordi I kiggede med. Pas rigtig godt på jer selv. Hvis I kunne lide videoen, så ved I, hvad I kan gøre. Vi ses næste gang. Hej hej.